Nu begynder jeg her med endnu en video, og i dag skal vi... Der har jeg lige nogle ting, jeg vil sige. Før vi kommer dertil. Så må I huske at like og subscribe og del og slå klokken til over alt det der. Og husk, jeg har en Discord, som I kan joine nede i. Den står nede i beskrivelsen. Og ja. Men ja, det er en 5-5 video. Meget kort video. Med min karakter Benjamin inden fra den her og et lille klip inden fra hvad hedder det så en anden server. Jeg kan ikke udtale mig om serverens navn desværre. Men det kan I se måske. Så yes. Det er super. Men ja, der kommer i hvert fald nogle klip lige nu over her, så vi ses bare i næste video. Husk at like og subscribe på del, og slå klokken til. Hey YouTube. Og det er helt 100. Max Fatality. Max Fatality. Hvad så drengene? Skal I nu køre, eller hvad? Dommako. Nej, altså også ikke. Stadig ikke lige mig. Og når du skal bare have en hjælpende hånd. Og når... Nej, jeg skulle faktisk også til at i seng. Skulle du så? Yep. Hvorfor? Fordi den det var min sengtid. Du har lang tid. Det ved jeg ikke. Mange timer. Nå, men skal jeg tage gå med hjem til dig, så vi står sammen, eller hvad? Nej tak, jeg har det fint. Jeg kan godt klare at sove selv. Ej, du kan. Jo. Ej, du kan. Jeg sover selv hver dag, så det klarer jeg fint. Nej, ikke lige i aften. Jo, også lige i aften. Ej, i huja de puta ra puta la mantre. Pandejo. I huja de puta. Pichotazo. Pichotazo. What? Pichotazo. Og det, og det betyder hvad? Pichotazo. Mi bola pichotazo. Pichotazo mi bola. ¿Cómo estás? Pichotazo. Pichotazo. Jeg har set min bil, det kører ikke særlig godt lige nu, kan jeg mærke. Vi skulle lige væk fra det politi der. Yep. Ja. Jeg har pengene til dig. Yes. Så hvad hedder det? Åh, oh, for helvede, sorry. Jeg skal lige have det her væk. Jeg tror du var det her. 2 sekunder. Nej, jeg havde det på mig. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Hvor er? Kan du høre mig? Ja. Okay. Jeg kan ikke smide det her pulver i din bagagerum, Mikael. Kan du så måske... Kan du bare lige... Jeg giver dig det. Bare, kan du ikke bare lige smide det der poser i min bil? Jo. Jeg kan ikke rigtig få lov til det. Det er lidt som om, at det ikke rigtig vil, som jeg vil. Jeg kan lige prøve at smide det i mit egen bagagerum og se, om du kan tage det derfra. Ja, prøv lige at smide det derfra. Ellers ved jeg ikke lige, hvad der går galt. Nej, jeg ved ikke lige. Jeg kan ikke få lov til at smide det. Prøv at give mig det igen. Okay. Ja, du får lige 100 gange. Hvor mange har du så fået nu? Har du fået alt nu? Jeg har 400.
Hvad er det så? 98? Var det ikke det, du havde, eller? Jeg skulle gerne have 98 mere. Okay. Så passer det. Så burde det passe. Yes, det er fandme i orden. Skal du have mine kontakter, hvis du skal sælge igen, eller? Jo, det vil jeg da gerne. Fik det da. Også for eksempel, hvis du går op, og, op på lossepladsen, ikke? Ja. Skraldepladsen. Derop, eller genbrugspladsen hedder det. Og laver de der plastik og alt det der. Så skal du bare sige til, for det vil jeg også gerne købe. Yes. Plastik og gummi og jern og det hele derfra. Alt er nu brudt, jeg har addet der. Du ringer bare, hvis der er noget, ikke? Jo, det skal jeg nok. Så siger jeg i hvert fald tak for handlen. Selv tak. Og de der penge, jeg fik af dig, hvor skal, dem skal jeg vel hvidvaske et eller andet sted, ikke? Jo. Har du et sted? Ja, det skal jeg lige vise dig. What's your name? My name is Rico. Oh. Rico Gani. Oh, sorry. Oh, you have some coke? You got long fingers. You do coke? I'm not gonna take anything. Just a rollie. Okay.